tænker, at de perspektiver, der ligger i den udvikling, København står overfor, det er netop at lægge fokus på den mere værdi, der kan indhentes. Altså, se window opportunity, de investeringer, der skal gøres. Hvis vi alligevel skal beskytte København mod stormflod, så se, hvordan vi gør det bedst muligt. Vi beholder det måske, den fokuserer på at beholde den maritime idé og tanke i København. Og derfor ser vi på, at vi måske kan lægge en rekreativ ø imellem to sluser, i stedet for at lave en dige, hvor vi inkorporerer eller lukker København inde. Så ser vi det som, at vi åbner stadig København op, og vi får en mere værdi ved at få en rekreativ ø til brug for borgere og turister, og erhverv kan fortsat bruge havnen som en del af deres hverdag. Den fremtidige udvikling for borgerne kan betyde, hvis opgaven gribes ordentligt an, at borgerne får mere ud af de løsninger, der kommer. Altså, at borgerne får en mere værdi, mere rekreativ område, de får måske en andet syn ind på København, de udvider deres hverdagsarealer, hvis den her opgave gribes ordentligt an. Jeg tror, der er villighed, både politisk og kommunalt, til at ændre bybilledet i København. Selvfølgelig med en respekt for det eksisterende og se på de løsninger, der kan være fremadrettet. Både i forhold til klimatilpasning, flere grønne byrum. Der bliver nødt til at blive gjort noget. Ergo er der en villighed for, at det skal gøres. Der kommer stormflod sandsynligvis. Der kommer flere udfordringer med regnskyld. Ergo skal der gøres noget, og derfor tror jeg også, at der er en villighed for det.